Det er meditationen for den bedste juleaften, hvor du bare kan stråle som den du er, hvor du kan lyse ud, om du er alene eller med dem du er sammen med. Sæt dig nu behageligt til rette, med ret ryg, enten på gulvet eller på en stol. Luk øjnene. Træk din opmærksomhed til dit åndedræt. Hele din opmærksomhed til dit åndedræt. Indånding og udånding. Bare mærk din indånding og udånding og din vejrtrækning, sådan som du trækker dit vejr og puster ud lige nu. Den største kærlighed trækker du bare dit vejr. Forestil dig nu solen op over dit hoved. Og bare se solen stråler. Og der kommer en stråle, der har til intention om at give dig kærlighed, varme, omsorg, lys. Og bare se denne her stråle, den strømmer ind i din krop. Den flyder ned i dig. Flyder ned i dit hoved. I din overkrop. Videre ned i din krop. Underkrop. Ben. Knæ. Underben. Og fødder. Flyder ud i dine skuldre og i begge dine arme og ud i dine hænder. Og bliv nu siddende her, hvor du bare mærker, hvordan lyset fylder dig op. Hvordan du bliver fyldt med kærlighed og lys. Og ved, at når du er lys og kærlighed, vil det være det, der strømmer fra dig. Rigtig god juleaften.